Hej, det er Rasmus fra Dannegate. Jeg står her med vores Boligguard BG310 vildkamera. Det er vores billigste og mest kompakte lille vildkamera. Men det betyder ikke, at man ikke får noget for pengene, fordi det er faktisk rigtig fint lille vildkamera. Det der er med den her, det er, at det er lillebroren så at sige til vores BG315. Og den eneste forskel, det er, at det her kamera, det har ikke sendefunktion. Det vil sige, at det kan ikke sende billederne af verden via e-mail eller app. Til gengæld så sidder der et SD-kort her i, som ved traditionelle vildkamera, det vil sige, at når du hænger det ude i terrænet, så lagres billederne på det SD-kort, og så skal du en gang imellem ud og tjekke dit vildkamera, når du har lyst til at se, hvad du har gående. Det, der adskiller den fra de andre billige vildkamera, det er, at den kommer med to genopladelige lithiumbatterier i den her størrelse. Først og fremmest så sikrer det en lang batterilevetid, men allervigtigst så sikrer det, at du kan lade på dine batterier. Så det vil sige, at når du køber sådan et kamera her, så kan du vælge enten at tilkøbe en lader, og så kan du have et ekstra sæt batterier, som du hele tiden har opladet. Når du så er ude i terrænet, så bytter du batterierne rundt, og så kører dit kamera simpelthen på den måde. Det du også kan gøre, det er at tilkøbe et solpanel, som du plukker direkte ind i siden af kameraet her, og hænger med ud i terrænet, og så sørger solpanelet her simpelthen for at holde batterierne opladet. Det er sindssygt smart, især hvis du ikke har behov for at tjekke billederne hele tiden. Fordi så kan kameraet hænge derude i lang tid. Så et kamera her, det har på 18 megapixel, det tager nogle rigtig, rigtig fornuftige billeder. Det har en detection range, altså en afstand på op til 30 meter, en trigger afstand, og det er faktisk ret højt i den her prisklasse. Så hvis du er ude efter dit første vildkamera, eller et helt basic vildkamera til små penge, så det her er et rigtig, rigtig godt bud. Noget der også er ved det, det er, at det har no-glow dioder i sig, det vil sige, at når det tager natbilleder, så skræmmer det overhovedet ikke dyrene. Det er simpelthen usynligt IR-lys, der sidder i den. Så igen, super billigt, enkelt vildkamera, nemt at sætte op, SD-kort, batterier i, og så op og hænge, og så er du godt kørende. Så tjek det her ud. Knæk og bræk.